Det næste, vi så skal gøre, det er så skridt 2 i molekylær dynamik, det er, at vi skal udregne kraften. Det er jo, før sagde jeg bare, at vi ved, hvordan vi skal regne det ud, fordi vi har positionerne, derfor har vi den potentielle energi, og derfor har vi kraften, men vi skal også rent faktisk gøre det. Så vi skal have kraften, altså minus første afledning af potentialet som funktion, eller relativt til x. Men nu skal vi så, det er så positionen for partikel i. Men vi skal så huske, at partikel i princippet vekselvirker med alle andre partikler i systemet. Så summerer over j større end i. Det kommer jeg lige tilbage til. Det vil sige, at vi skal udregne afledningen af alle vekselvirkninger mellem partikel i og alle andre j. Og der kommer jeg til at skrive forkert her. Det er selvfølgelig i kan ikke være lige med j. Vi behøver så der er ingen vekselvirkning med partikel i og partikel i. Det giver selvfølgelig ingen mening. Så ikke lige med. Sådan der. Så fik vi den endelig. Det gør computeren så. Det er så noget, I kommer til at implementere. Men det, man skal huske, det er så, at fordi der er så mange vekselvirkninger, så er det her den dyreste del af algoritmen. Så det er den her del, der tager al computerkraften. Og grunden til det er jo, at hvis du har n partikler, så skal du udregne n gange n minus 1 divideret med 2 gange med 3 afledninger eller kræfter, okay, for n partikler. Og grunden til n gange n minus 1, minus 1, det er jo fordi, den ikke vekselvirker med sig selv. 3, det er fordi, der er, du skal gøre det for x, y og z. Og 2 her, det er fordi, at du kan alligevel spare en lille smule tid. Fordi vekselvirkningen er symmetrisk. Ikke? Så hvis du har kraften for partikel i, eller den del af kraften, som kommer fra vekselvirkningen med partikel j, ikke? Så den kraft, det er bare det negative af kraften på partikel joy. Så hvis de tiltrækker hinanden, så for eksempel hvis partikel i vil flytte, hvis partikel i og joy vil flytte sammen, så er kraften for eksempel på partikel i, den vil pege til højre, og kraften partikel joy, den vil så pege til venstre, sådan at de kommer sammen. Det kan jeg lige tegne her. Så det er i og joy. Ikke? Og hvis de for eksempel tiltrækker hinanden her, ikke, så er kraften på i bare det negative af kraften på j. Så vi sparer en lille smule her ved det her total, som vi dividerer med. Men altså generelt, ikke, så er det her sådan rundt regnet ind i anden. Og det vil sige, hvis vi har for eksempel 100 partikler, jamen så skal vi udregne sådan cirkus 10.000 kræfter, individuelle kræfter. Og det tager tid, selvom computeren kan udregne sådan en anden afledning rimelig hurtigt. Ikke? Hvis du skal gøre det mange gange, jamen så tager det lang tid. Og vi skal huske, at vi ikke kun gør det her én gang. Ikke? Det gør vi hver gang, vi skal flytte partiklen.
Så det er det, der er dyrt, og det er det, når I får skrevet jeres program, og når I sidder og venter på, at programmet skal blive færdigt, jamen så sidder I rent faktisk og venter på, at de her kræfter bliver udregnet. Og det er også grunden til, at for eksempel, når vi kører simulationer, så kører vi det tit for 100 eller måske 1000 partikler. Ikke? Men vi kører det ikke for en mol partikler, fordi det vil være, vi har overhovedet ikke computerkraft til at udregne så mange vekselvirkninger. Ikke? Så det er det her led, der virkelig koster. Okay. Men nu har vi så alt, hvad vi har brug for, og nu er vi så endelig klar til at tage et skridt. Ikke? Og det er så den ligning, vi havde før. Ikke? Så nu kan vi finde ud af, hvor partiklen vil hen. Ikke? Ud fra, hvor den er. Og så x, hvor den er nu. Hvor den var. Og hvordan vekselvirkningen med andre partikler påvirker, hvor den vil hen. Så i enden her. Så tager vi skridtet, ikke? Og så sætter vi så, efter vi har taget skridtet, så er t nu lige med t plus delta t. Så det vil sige, nu sætter vi det her. Det bliver så det her. Ikke? Der, hvor vi var før, det er så de her koordinater. Nu udregner vi kræften igen, og så tager vi et skridt til, og så sætter vi t lige delta t. Ikke? Sådan er x-koordinaterne nu bliver det her. Det her, det er det her. Vi udregner kræften igen og tager et skridt til. Og så videre, og så videre, og så videre. Men husk, at hver gang skal vi tilbage og udregne kraften, fordi afstanden mellem partiklerne har ændret sig.